The Last of Us udkom for 7 år siden og er et af de mest prisvindende spil nogensinde. Så nu spiller vi det igennem igen, fordi The Last of Us Part 2 udkommer lige om lidt. Husk, at du også kan købe noget af mit merch ned i beskrivelsen. Hej alle sammen og velkommen til allerførste afsnit af Jørgen og Christina spiller The Last of Us Remastered. Og det er fordi, at der er ikke så lang tid til, at 2'eren kommer. Så vi tænkte, at... skulle vi ikke spille det der spil der? Fordi du kan godt lide det. Der spil. Det er faktisk et af mine yndlingsspil. Og jeg har kun gennemført det én gang nogensinde, og det var tilbage på PlayStation 3. Og det her, det er jo sådan et remaster-ting, så det er 4K og alt muligt lækkert hejs. Så jeg synes, vi kan prøve at spille det. Det synes jeg er en god. Men før vi kommer i gang, så husk lige at efterlade et kæmpe stort fedt like. Og så tak til alle medlemmerne. Skal vi bare komme i gang? Har du gennemført det på PlayStation 3 eller 4? Jeg har gennemført det på PlayStation 4. Okay. Ja, og det vil være et halvt år siden nu, eller sådan noget. Jeg har faktisk spillet det for første gang, så jeg spillede det ikke, dengang det kom ud. Okay. Skal jeg overhovedet kigge i kameraet nu? Det er slet ikke akkurat, du spørger, men du kigger på det. Hvad hedder det? Vi spiller på normal, tror jeg, fordi vi gider ikke spille på easy. Mm-hmm. Og vi gider ikke spille på grounded, fordi det er fuldstændig psykopatisk. Dengang jeg spillede det på easy. Vi spiller på normal, ellers så bliver det altså for svært. Det er ret svært at spille på grounded. Jeg startede simpelthen en save på det, og det var ikke sjovt. Det gik ikke så godt i hvert fald. Det var ikke sjovt. Så startede spillet! Oh my god, det er altså et virkelig, virkelig godt spil. A Naughty Dog game. Naughty Dog. I'm a Naughty Dog. Okay. Mm-hmm. Ej, jeg har faktisk... Det her, det er det, jeg har haft mest pres over, at vi skal spille igen. Fordi Starten. Det her... Ja. Ja. Tommy, listen to me. Vi har forresten sat danske undertekster på, okay. Så I kan følge med derude, fordi at... I understand. Ja. Det kan vi kan ikke lige nå at oversætte her. Nej. Det bliver meget intenst i hvert fald til tider, så... Får jeg dobbelt her, når jeg gør sådan her. Det er seriøst, de her første 15 minutter. Det er triplehage. Kvadribbelhage. Kvadrubbel. Det er virkelig en hjerteskærende intro, det her. Det er det virkelig. Det her, det er jo et af mine yndlingsspil, fordi jeg synes, det er ligesom at se en film, at spille det her spil. Mm-hmm. Fordi det er så godt skrevet. Altså, karaktererne, de er bare virkelig, virkelig komplekse. Det er virkelig godt. Neil Druckmann er ret sej. Det er faktisk sådan, at HBO har købt rettighederne til at lave en serie. Ja. Og Neil Druckmann, som har skrevet det og instrueret spillet, han kommer simpelthen også til at instruere serien. Det er ret... crazy! Ja, men det var, da jeg læste det, jeg var sådan, what? Det bliver virkelig, virkelig godt. Altså, jeg tror... Ej, nu må man heller ikke sige, men jeg tror bare, det er virkelig, virkelig svært at gøre det dårligt, fordi det er en virkelig god historie. Og jeg tænker, hvis det er den samme instruktør, så tror jeg altså, at det godt kunne blive godt. Tror du, det bliver den samme historie? Okay, he started helping out with the mortgage then. Det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Nej, det er rigtigt. Vi har da set historien her. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Skal vi bare fortælle den samme historie? Ja, det gør man altså mange gange. Det er jo ligesom, det gør man jo. Det er ligesom, når man skriver en bog. Okay, der er gåsehud. Hvad er nu, han hedder? Joe? Nej. Hvem? Ham, der har skrevet det her. Han vandt, han har vundet, okay, ham, der har instrueret, ham, der har lavet musikken til det spil. Han har vundet Oscars 2 eller 3 gange. Han har lavet musikken til Brokeback Mountain. Nå, og Babel eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det. Jamen, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han hedder Santao Lasha. Nej, nu kommer det med mig. Santao Lasha. Nu kommer det med mig. Han hedder sådan noget Santano Santao Lasha, et eller andet. Mm-hmm. Jeg har ødelagt hans navn. I må gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad han hedder. Okay. Det her er genialt, fordi vi får lov til at spille som hende. Honey, I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something. Der er noget galt. Ej, hvor er det fedt at se det i 4K, for alle de der, altså alt det der, det var bare sådan noget mush på PlayStation 3. Jamen det, ja. Alle tingene. Det var det også på 4'eren. Var det det? Nej, men okay. Det kan også være det, fordi jeg skulle... Det var nok TV'et, og fordi jeg ikke havde mine briller på. Det er nok... Det tror jeg. En blanding af de to, har jeg sandsynligt. Oh, dang it. I forgot to give this congratulations. Congratulations. Oh, T-Rex. Det er lille så T-Rex. Jeg elsker T-Rexes. You're not a fossil yet. Det er egentlig sjovt, det der ikke er oversat til dansk. Ja, det burde det næsten have været. Åh. Selvom de ikke kan lide de samme film, så er han stadig den bedste far i hele verden, står der. Åh. Det er sødt. Åh. Det er rigtig sødt. Ja, det... Sarah. The Bash. Ej, det, altså det selvom det kun er et halvt år siden, jeg har spillet det, så altså... Jamen, jeg har savnet Sarah. men det er sjovt, fordi at, det kunne være ret sjovt at prøve det her. Altså, det havde været ret fedt, hvis jeg havde optaget det dengang.
mm-hmm. og set ens allerførste sådan, reaktioner på spillet. Ja. Men det har jeg desværre ikke. Så det bliver nok ikke lige så vildt, tror jeg. Tror du det? Jo, det skal nok blive vildt. Nej, det skal nok blive Det skal nok blive rigtig vildt. Altså, det er jo det er også en pandemi og alt muligt, der er i det her spil næsten. Ja, men det er jo ikke meget passende faktisk. Det er jo faktisk. Næsten ligesom ude i virkeligheden, næsten. Ja. Hvor, hvor zombierne er mennesker, der hamstrer toiletpapir. Ja. Hvor the heck are you? Landsdækkende pandemi stod der lige. Yes. Så er vi der. Ej, hvad? Infection spreads to Austin. Oh, nej dog. Kom væk herfra. Wow, okay, så døde hun bare på tv. Slap. Oh, wow. Altså, jeg kan huske, dengang jeg spillede det her første gang, jeg var så bange her. Er det rigtigt, fordi du var det var jeg virkelig, fordi jeg, altså, jeg vidste ikke, hvad der skete. Jeg kan huske den der eksplosion der. Jeg kan huske, at jeg skreg, fordi jeg simpelthen blev så forskrækket. Fordi jeg, sådan, altså, jeg er virkelig god til at leve mig ind i spillet. Jamen, det kunne jeg godt. Jamen, det ved jeg godt. Altså, du græd, da du skulle ind i huset i Resident Evil 7. Jeg har faktisk ikke grædt i det her spil, det vil jeg gerne lige sige. Nå, okay. Det vil jeg gerne lige understrege. Jeg vil så gerne sige, at jeg synes, det er meget imponerende, at du har klaret det her. Ej, det er faktisk løgn, jeg har faktisk grædt i det her det spil, her, der, jeg, sige, men det er fordi, det er godt. Jeg kan huske, at jeg fik et chok. Er det her? Ej, der var faktisk lige ved at få et chok, bare fordi det var en skygge. Sorry. Sorry, Sarah. Ej, er telefonen skal af? Hvor var telefonen? Den er herovre. Okay, Jørgen, det er den, der lyser. Jeg tror, det er den, der lyser. Tak skal du have. Åh. Ej, det er totalt telefoner for 7 år siden, det der. Ja, det er det godt nok. Det er bare... Det okay, er det bare som om, at alle kender nogen, der har haft sådan en der? Det der, det er en HTC Desire, det der. Mm. HD. Sådan en havde jeg. Ej, god gamle telefon. Det her spiller jeg jo lidt ældre, end Christina lige troede, det var. Ja. Faren kommer til at være hjemme senere. Der er noget mad i køleskabet. Nå, det kommer nok ikke... You'll never eat again, Sarah. Oh, spoilers! Uh-oh. Oh, nej, det no her, spoilers. Jeg tror, jeg fik et chok. Åh, ja. Ja, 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 ja. Åh! Det var bare, fordi han kom ind. Det er bare Joel. Det er bare Joel. Det er bare Papa Joel. Okay? Papa Joel. Papa Joel. Does anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Oh. You're kind of freaking me out. What's going on? Har han blod på sig egentlig? Ja, det har han. Ja. Something ain't right with them. Der er noget galt med det. I'm kind of sick. Whoa! Whoa! Jimmy! Dad? Honey, come here. Jimmy! Ja, der er noget helt galt med dem. Jimmy, I am warning you! No! Ej, Jimmy! Jimmy, det er bare ikke i orden, Jimmy. Det er bare ikke i orden, Jimmy! Vi har ikke noget toiletpapir her. Way to ruin the moment. Undskyld. Du er bare helt færdig. Hvad så, mand? Toiletpapir? Det er kun to lag, så altså. Det er You got blood all over you. Just get out of here. Jeg synes, det er ret genialt, fordi man er ligesom et barn. Man har ikke sådan rigtig indflydelse på noget som helst. Man kan bare... Man må bare følge med. Jeg kan huske, jeg var imponeret over sådan nogle små ting, som at når man kiggede rundt, så gik hun rundt i bilen og kiggede rundt. Kan jeg huske. Jamen, det er virkelig godt. Det er så godt. Altså, det holder virkelig grafisk. Jeg synes på PlayStation 3, det var det vildeste spil. Man kan godt se, at der er lidt tekstur og lidt færre polygoner, der bør være, men det ser rigtig godt ud stadigvæk. Jeg synes, det er virkelig fedt. Det synes jeg virkelig. 71. Austin! Probably a lot. Hospital. Altså, man vil sige, hvis den nuværende pandemi havde været så voldsom som det her, så havde folk været lidt hurtigere til at blive hjemme. Det tror jeg. Det tror du er ret i. Ja. Så har de ikke spist is nede på bryggen, eller hvad var det? Wow. Alle mulige steder. Man kan se meget mere på PlayStation 4-versionen. Er du gal, mand? Der er så mange detaljer allerede. Jeg tror ikke, jeg havde opdaget, at der var blod på den bil der. Nå, okay. Siger jeg og husker tilbage på et spil, jeg spillede for 7 år siden. Er det virkelig 7 år siden? Det er virkelig 7 år siden. Det er 7 år siden, jeg har gennemført. 2013. Som du så, så har jeg spillet en lille bitte smule af det, men jeg tror, det er sådan en halv time inden i det. Ja. Og det er på grounded, så det går langt tid, man kommer fra. Ja, selvfølgelig. Didn't Jimmy work in the city? Whoa. That's right, he did.
Okay, kig rundt. Kig rundt. Det kan være, at Sarah kan se noget. Er der et dørdyr? Nej, det er et menneske. Oh. Got a kid, Joe. So do we. But we have room. Keep driving. Nej. Okay. Jeg synes, når man spiller sådan nogle her spil her, så kommer man ofte til at tænke på, kan vide, altså, hvordan ville man selv reagere, hvis der lige pludselig var zombie apocalypse midt i det hele? Havde man samlet det der barn op, eller den der familie med børn? Eller havde man bare fortsat? Seriøst, på nuværende tidspunkt, der tror jeg, man ville have gjort det. Vil man ikke det? Altså, man det? Eller han sagde jo, men hans linje var, du har ikke set, hvad jeg har set. Så Joel har set et eller andet, Joel der ikke er godt. Oh my god. Okay, hospitalet var en dårlig idé. Hospitalet er en rigtig dårlig idé. Her er det næsten et problem, at det er så god kvalitet. Der kunne man ikke se, der mangler nogle skygger og sådan noget. Så, don't do that. I don't like that. I don't like that one bit. Whoa. Come on, people, move. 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 Gotta move. Move. Gotta keep a move. Move. Gotta move. Gotta keep a move. Hvorfor går han der? Han der, han går bare chiller. Hvad sker der? Go. Ej, du har ikke engang spurgt. I have forgotten about that. Ej, det er altså også. Så kan vi bare køre ned, mand. Så se dig dog for, mand. One up, Joe! Hey. One up! Okay. Whoa! Okay. Han havde tre lags toiletpapir, ham der havde den bil der. så skifter jeg til... Yes. Det synes jeg er noget, der er fede, som det her spil kan. Det er det der med, at man skifter karakter hele tiden. Også fordi man... altså karaktererne kan noget forskelligt, eller ikke noget forskelligt, men man må godt mærke, at det er... Det er en voksen mand, eller ja, det er en voksen mand, også fordi han er stærkere, Joe, at spille. Hvor sådan, ja, Sarah, som du nævnte, hun kan ikke rigtig noget. Hun er der bare. Okay. Wow. Okay. Det er fedt nok, når selve gameplayet er med til at understrege, eller i hvert fald forstærke historiefortællingen. Mm. Fordi hun kan ikke. Åh. Åh, nej. Og det er sjovt, jeg kan mærke tårne komme frem, Nej. Ingen spoilers, men... Nej, jeg tror godt, folk har regnet det ud. Og så det er 20 år gammel! 20 år gammel spil. Jeg kan huske det der. Det synes jeg var noget af det værste at spille. Nej, det er særlig hurtigt. Nej. Fordi han har Sarah på sig. Den har bare en skat, tror jeg, den er med militær. Ej, og man vil bare vide, hvordan man selv vil have det. Det vil være fuldstændig samme situation, hvis man løber med sit barn på den her måde. Fy for fy. Og det er også meget troværdigt, føler jeg, med at man stoler på broren, og ikke rigtig nogen andre. Ja, fuldstændig. Ej, nej. Jeg ved, om det vil være. Tilbage. Følg efter ham. Der. Through the alley, sagde han. Gennem gyden. Jeg ved det godt. Alley. Det var bare lige, hvad for en alley det var. Tak, bror mand. He's dead. God damn it. We're almost there, baby. Now get through the fence. Whoa. Keep going. Find your way out of here. Så har jeg bare cordyceps zombie over det hele. Sygt pokaler. Move it! Go. Luk barn! Get to the highway! Okay, nu skal de se noget for mig. Go! You got Sarah! I cannot run him! Uncle Tommy! I will meet you there! Hurry! Det er godt at have en god bror. Yeah, det kan jeg ikke til. Altså, det er sådan, så har du en god søster. Ja, det er rigtigt. Ej, hun er en badass. Jeg tror, hun vil være ret god i den zombie apocalypse. Hun ved, hvad hun skulle til. Så se, nu kan jeg mærke, at jeg er gået i cinematic mode. Nu bevæger jeg controlleren sådan langsomt. Sådan. Ah! Don't. Ah! Så! Ja, vi har overlevet corona. Nu vil vi gerne. It's okay, baby. We're safe. Hey! Oh, we need help! Stop! Please. Ej, det er sjovt. My daughter, I think her leg is broken. Stop right there!
We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Eddie, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Der er noget galt. Nej. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Oh no. Nej, nej. That's the worst. Jeg har kuldegysninger. Jeg hader det. Ej, de der lyder også alt for realistiske. Altså, dem skuespillere er virkelig godt i det her spil. Var det ondskabfuldt at lave et spil, hvor man lige slår datteren ihjel inden for de første 15 minutter? Sarah. Baby. Nej, nej. Ej, det er så sørgeligt. Don't do it to me, baby. Nej, nej, nej. Don't do this to me, baby. Come on. No. This kills the man. No. Ja, så er vi i gang, hva'? Mhm. Sådan, så er der bare titlen. Velkommen til The Last of Us. Velkommen til, det er totalt hyggeligt spil, ligesom, ved du hvad der er sjovt? Åh, nej, nu kommer der, jeg vidste ikke, de snakkede her. The governor has called a state of emergency. Det er fordi, det er ligesom en film. Men det er selvfølgelig rigtigt. Nu snakker vi. Det andet, det var jo lige prologen. Kan du se, hvad det her skal forestille? Det ligner noget. Nej, det ligner svampespore. Det ligner svampespore. Og svamp, det er svamp, er det der. Det er fordi Cordyceps, det er en svamp. Fordi de alle sammen er angrebet af en svamp. Og det er sjovt, at... Ja, og den her svamp, den eksisterer virkelig. Hvis du godt kan. Jeg tror, hvis jeg har fortalt det. Ja, har vi. Det er faktisk sådan, at den her svamp, der hedder Cordyceps, den får myrer og alle myrer, der forskellige typer af den. For eksempelvis myrer til at kravle op i... Det er den der, som laver zombie-myrer. Ja, ja, ja. Det er sådan, den her, den der svamp, den har sporer, som den sådan kan igennem hjernen på. Ja, ja, og så styrer den. Og så styrer den myrerne. Og så kravler de op på høje steder, og så vokser de ud, og så kommer der fugle og spiser dem. Ja. Og så skider de nye steder, og så spreder den sig alt muligt. Ja, ja. Det er sindssygt. Det eksisterer i virkeligheden. Det er også Pars i Pokémon. Ja, ja, ja. Den har Cordyceps. Jamen, det er sjovt, ja. Fordi når den så bliver udviklingen, nu kan jeg ikke huske, så bliver den en kæmpe svamp, og så er den helt blevet overtaget. Det er derfor, øjnene er hvide. Ja, præcis. Den bliver fuldstændig en zombie. Så stakkels Pars. Så er det bare svampen, der bestemmer til sidst. How was your morning? Åh, hvad nu hun hedder? Hun hedder Jess. Det kunne faktisk godt være, hun hed det. Jeg kan ikke huske det. No, jeg tror, vi får dig at vide lige om lidt. Ja, det gør vi. What's up, girl? Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? Tess! Close enough. Hey, we had a drop to make. Der er lidt meget historie i starten af spillet, før vi kommer til at spille, så... Well. You wanted to be left alone, remember? Man skal også lige lære at spille spillet og sådan noget. Det skal man lige gennem først. Og jeg har også lige brug for, at vi har brugt noget tid på at fyse med, hvem de her forskellige mennesker. Hvad siger de, smugler, eller hvad dem her? Det kan være, at jeg skulle følge med en gang for at finde ud af, hvad der foregår. You want to explain this? I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? That's funny. Let's find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters? Jess or Tess? Is that Robert? Jess Tess. Because she's a woman. She's a woman. She can take care for herself. I like a strong, independent woman. Oh yeah. Son of a bitch, he's smart. No. He's not smart enough. I know where he's hiding. De irriterer mig faktisk, at de her genindspillet, de har scener. Kan du se, det er sådan noget, et eller andet fuld HD-agtigt? Overhovedet ikke. Okay, det er fint. Du skal også have briller. Ja, det er det. Men man kan se, det er en video.
den originale video højst sandsynligt. Mm-hmm. Kan du ikke se, at det er så skarpere ud end... Selve gameplayet er så skarpere ud end videoen. We've come a long way. Mm-hmm. Sådan. Kan vi... Jeg kan huske, vi skal... Så skal vi der er sådan noget sindssygt fedt gameplay, hvor vi flytter på ting. Ja. Ja. Hvor vi flytter på ting. Ja, no future, funnet out there. Ulig alle andre spil, hvor man ikke flytter på ting. Ja, okay, men ja, det er også rigtigt. Det gør mig også til selv, det andre spil. Men jeg kan huske, det er sådan lidt sådan puzzle-agtigt. Ja, sådan noget... Det er meget sådan, hey, sådan bevæger vi os. Mm. Nu skal du flytte den her boks. Mm. Fordi den må ikke stå der, men den skal stå der. Ja, nu skal du finde en stige. Nu skal du finde en planke. For her må du komme op, men det må du ikke derover. Okay. Jeg ved faktisk ikke, om der er hjælp at hente i normal, når man spiller på normal, men når man spiller på easy, så er der altid sådan et eller andet gult, som viser, at man kan komme op på det, eller skal gøre noget med det, og sådan noget. Okay, det var til en stor hjælp, når jeg skulle flygte fra zombierne i hvert fald. Det er sjovt, jeg kan godt lide sådan noget her. Det her, det er sådan noget environmental storytelling. Mm-hmm. Det er, hvor man fortæller en historie igennem det, at man bare går rundt og kigger rundt. Mm. Så man kan se, at alt er låst ned, og folk virkelig passer på, ja, at der er nogen, der bestemmer lidt mere end andre. Mm. Det er også derfor, det er så godt skrevet. Det er sådan lige fra starten, så man med, altså. Det her er også genialt, fordi man kigger op mod det her helt automatisk og tænker, kommer man derhen på et tidspunkt? Gør man det? Måske gør man det ikke. Jeg kan huske, jeg spillede det og tænkte, det her det minder meget om Half-Life, der er sådan noget... Mm-hmm. Sådan en stor tårn i midten af spillet. Mm-hmm. Der kommer man hen. Så det kunne godt være, at vi kom derhen. Who knows? RIP. Wow, okay. Teksten går lidt stærkt, fordi det er alle mulige, der snakker i munden på hinanden. Okay, wow. Det er ikke så godt lavet, det der. Hold da op. Og han har røde øjne, han har fået en ordentlig... Der er noget galt med ham der. Wow, okay. Fireflies! Det er simpelthen ildfluer. Ildfluerne? Ja, ildfluerne. Pas på ildfluerne. Okay, det er en mærkelig knap. Stop vandet i ildfluer. Et spøj, som man skal holde L1 nede for at løbe. Men færdig nok. Vi kører. Det er også 7 år gammelt. Mm-hmm. Man vender sig til det. Ja. So much for the easy route. Lært det lige om lidt. Patch yourself up, all right? Lap dig selv sammen. Nå, skal vi lige lære noget inventory her. Build your wounds with a health kit. Okay. Du skal trykke op på D-pad og R2. Mm-hmm. I can do this. Thank you. Thank you for the health. Er det vane, at du croucher hver gang, du skal heale? Nej, men jeg tror, han gør det også. Nå, okay, det gør han. Jeg croucher ikke. Jeg tror bare, det er sådan en ting, han gør. Or we could just let Robert go. Cute. See that shit? I was there. Wow, okay. Så børnevenlig stream, eller sådan noget. Fandt ikke det, jeg plejer at sige? No patrols. Where are you off? Baner. Det er alligevel 18 plus spil, det her. Så jeg tror, vi det der med at være børnevenlig, det er vist for sent alligevel. Er det virkelig 18 plus? Det er 18 plus. Ej, det står da godt nok der. Vidste du, at... Er det amerikansk, eller er det dansk? Nej, det er... Nej, de viser ikke... Det er dansk, det der. Okay. Eller det er en piggy. Okay. Men det der er ved det, det er den, vi går efter i Danmark. Mm-hmm. Det er ikke det. Men i Danmark er det sådan, at aldersgrænser er vejledende. Ja. Det er ikke en lov. Så du skal, hvis dine forældre siger, at du gerne må spille GTA 5, så må du gerne. Jamen selvfølgelig. Men der står jo også, der står jo frarådes. Der står jo ikke forbudt. Nej, præcis. Der står ikke forbudt. Du bliver anholdt, hvis du gør det. Øj, hvor sindssygt, mand. Så, man skal huske at spørge om lov, hvis man er under ellers. Så kommer politiet bare og anholder dig for at spille GTA. Hvor for vildt, mand. Det vil faktisk være totalt meta. Det vil være ret sindssygt. Jeg har fået 5 stjerner efter mig. Så kommer de bare med en kampvogn og helikopter og siger, hey, du der William. På 7, du må ikke spille GTA. Ej, det er vejledende, så det kan jeg også sige til jeres forældre, hvis I gerne vil spille. Mm-hmm. Ej, det skal jeg ikke opfordre folk til. Vi skal spille GTA, det er et rigtig godt spil, især for unge mennesker. Det hjælper jer rigtig meget med at lære rigtig meget om ting. Det her kan man klippe ud. Ja, det, tage det ud af kontekst. Det skal I ikke gøre.
Jørgen Bjørn siger. Jørgen Bjørn siger. Nu, nu skal jeg høre her. Jeg må spille GTA nu, siger William på 5. Det skal du ikke, William på 5. Nej, derude, der lige siger, at der nu er 5 år. Du skal heller ikke se den her serie. Lad være, William. Stop. I seriøst, stop. Den bliver uhyggelig. Nå, der er det her med, hvor vi skal... Ah, vi skal igennem de der tunneler med alt det der, de der sporer og sådan noget. Det havde jeg ikke... det er rigtigt. Jeg skal da huske, at det er... den her knap, man løber på. Okay, han er også sådan, det er sådan et hyggejog, han laver. Ja, det er sådan lidt... Joel har ikke så travlt. Nej, det har han altså. Han er sådan en... Men Joel, det er også fordi, Joel, han er så cool. Altså, han har altid hele verden. Ja, hvad han? Han har heller ikke rigtig noget at leve for, har han det? Jamen, det har han nemlig ikke. Han har ikke noget at leve for. He's got nothing to lose. Ja. Han har ikke noget at leve for lige nu. Pris. Alright, Texas. No. Okay, det er faktisk det samme som på Easy, det der med, at det er gult. Så ved man altid, at man skal gøre et eller andet. Ja, men det giver også gode. Yes, ma'am. Oh. That's a pretty view. Can you help me up? Yep, come on. I would like to go up. Oh, tak, dame. Det er altså tak, også... Tess. Altså lige meget, hvor stærk en kvinde er, så det er altså en... Det, jeg kunne forestille mig, det var lidt udfordrende, det der. Det er tungt. Det er et tungt stykke Joel. Jeg siger ikke, at det er et tungt stykke Joel. Det er et tungt stykke mandfolk, der er. Ja, jeg tror dog, at de fleste damer i post-apokalypsen her har lidt flere overarme. Ikke flere overarme. Jeg har bare fem arme og begynder at vokse ud af alle mulige steder. Tættere på måsen, så man kan køre sig i røven og sådan noget. Det gad jeg godt. Det gad jeg sindssygt. Det er også virkelig langt nogle gange, tænker jeg. Jeg synes, det er ret irriterende. Okay, du har virkelig korte arme, hvis du synes, der er langt. Okay, jeg kan mærke, det er sådan et spil, hvor jeg lige skal sådan kigge rundt. Sådan, hey, er der en himmel? Hvor går du langsomt lige nu, fyr? Hov, må jeg lige sige noget sjovt her? Nej, det er ikke her. Ej, det er ikke her. Det er også lige meget. Det er ikke her? Hvis jeg finder det, så er det sjovt. Okay. Ain't been out here in a while. Du vil gerne vide det. Okay, så... Det er fordi, der er en bar på et tidspunkt i spillet, som er lidt en reference til Uncharted 3. Hvor der er en bar. Mm-hmm. Og i Uncharted 3, der er det faktisk sådan, som udkom før det spil. Der står der på en avis. Where's the ladder? Unknown Pandemic. Et eller andet. Yeah. Og det var en reference til at spille, før det var annonceret. Så den det er der, faktisk ret sjovt. Den her bar, den kommer vist på et eller andet tidspunkt lidt senere i spillet. Jeg kan ikke huske, hvornår det er. Den kommer på et eller andet tidspunkt. Det er lidt sjovt. Hey girl! Nå, det er apropos det her, hvor vi skal... Kling, kling, kling. Great, bring it over. Det er sjovt, de her lydeffekter, det er det samme som i Uncharted. Nå, kling. Ja, det er lidt sjovt. Det når man samler en skat op, faktisk. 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 Jeg har fundet ud af, at jeg faktisk rigtig meget. Nej. Jeg troede, jeg skulle trykke på trekant. Det skulle jeg ikke. Kan du komme op? Det var sjovt, fordi vi havde snakket om, at jeg skulle starte med at spille spillet, men, men Jørgen han sagde, at det ville gå for langsomt, hvis det var mig, der spillede. Sagde jeg virkelig på den her douche måde? Jamen, det var på den douche måde. Men jeg kan godt se, at det går hurtigere, når du spiller det. Ja. Altså, Christina bare lægger den ned. Jeg tror faktisk også, at jeg sagde det mest, fordi at jeg gerne ville spille det selv. Det er også et godt spil. Og så var det sådan, at skulle jeg spille det selv, eller skulle Christina have lov til at være med? Og så plagede hun helt vildt meget. Nå, det var sådan, det skete. Og ja, og så fik jeg ikke lov til at spille det, hvis hun ikke var med. Så nu sidder vi her. Og det er mega hyggeligt. Down through here. Hvad er det ved at være slut på første afsnit? Det tror jeg, det er. Jeg tror, vi kører det sådan, at det bliver en halv times afsnit per gang. Hvad står der her? Står der Clarker? Nej, der står Clarker. Jok, Angie. Og der er folk, der har boet her. Ej, det er mega sørgeligt. Så har der boet børn og sådan noget her. Åh, ja, det er Fireflies, de har været der. Det er Fireflies logo. Der er en af dem her. Ej, det minder mig om noget. Åh, nej. Ja, jeg ved godt, hvad det minder dig om. Ja. Det er en Firefly. Det kommer senere. Og hvad er de her Fireflies er? Kan du huske det? Fireflies, det er de onde. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er, de er. Men er de onde? Altså, i forhold til os. Er du sikker? Men hvem siger, vi de gode, altså? Men er det ikke Fireflies, der prøver at lave den der kur? Det synes jeg kan huske det. I hvert fald, tusind tak, fordi jeg simpelthen vil huske efter at lade et like og en kommentar. Og så skriv lige i kommentarfeltet, om I synes, det er nice, at Christina er med, eller om det var mega nederen. I må gerne please skrive ikke, det mega nederen. Please ikke gør det. Please gør det. Vi ses i næste afsnit. Hej alle sammen.